klar? Ja, jeg filmer. Ja. Nice. Så længe bøffen ikke falder af, at det gør noget for den er stor. Ej. Spar lidt på det. Der kommer over, tænk på 2 bøffer på os. Og husk ikke noget. Spejle ikke i min del. Hvad siger du? Ingen spejle ikke fik med? Nej. Nej, det er det. Silas, hvad er det egentlig, vi er i gang med? Jamen, fuldstændig standard onsdag aften. Jeg tænker, at aftensmad, det plejer vi at spise hver aften. Men hvad er det, der er så specielt ved den her aftensmad? Det er faktisk ikke noget specielt. Det er sådan, vi plejer at gøre det. Du er virkelig hyggelig at interviewe. Så derfor så tænker vi, at vi bare vise, hvordan vi plejer at lave mad her på Lundbysgade. Og så er der nogen, der spurgte os, hvad er en Lundbys burger egentlig? Og det er sådan lidt standard. Sådan en lille 2000 grams burger her. Med lidt godt tilbehør, som nu kender det i burger. Her har vi nogle juicy burger, må man sige. Ja. Men igen, standard her på Lundby. Sådan. Fine nogen. Hvordan så det? Og så simpelthen bare lave. Okay, vi laver den. Og så her, hvor man skal være gennem. Meget. Masserer den den eller den. Oha. Nej. Sådan der. Du skal hjælpe til. Tak. Oha. Fint. Og godt tilpasset med bånden, vil jeg sige. Det må jeg skal du have. Der er meget i det. Det er fedt, at I gør det på den måde, så kan man virkelig fornemme, hvor stort det er. Jamen, den er sådan en standardstørrelse, må man sige. Og så trikater. Det er så rookie, det der. Hvad med tomater? Og det har du på på. Jeg har faktisk puttet tomater på. Jeg kan godt putte flere på. Det er okay. Det tror jeg ikke. Sådan. Fin mængde. Og så bacon. Kalkunbacon. Best quality ever. Ja. Less fat, more meat. Og det smager der mere. Og det smager stadig af bacon. Så hvis I gerne spiser kalkunbacon, så gør I det nu. Det var sådan en god ting, at jeg ikke spiser svinekød, men så fandt ud af, at kalkunbacon smager meget bedre. Ja. Men jo. Hvad? Ikke noget. Nice. Altså, jeg tænker lidt mere kalder på. Så. Og så den sidste. Vil du have æren af at lave toppen? Så. Nice. Og så hvis man skal være lidt gourmet-agtig, så har man jo ligesom en club sandwich. Det er pænt til at holde lortet sammen. Så. Yes. You need something real. Yeah. Baby, that ain't never gonna last. Let's just fool us both. Yeah.
trash. And I know it look nice, I know it look nice, but that's a rip-off. For that Det der sker, der er, at vi er på vej igennem pæn størrelse burger. Jeg har både taget trøje og baller af, for at have det mindre varmt. Det kaldes kødsved i fagsprog. Og som man kan se, så er vi faktisk nået et godt stykke i den her fine burger. Ja. Jeg husker, nu er vi gået halvvejs igennem. Nu må vi se, hvor længe jeg holder. Det er spændende aften.